This little light of mine, I'm gonna let it shine. Budapest, Budapest, Budapest. I'm gonna let it shine. Hallelujah. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Budapest. Det er dejligt. Jeg nyder jo den sidste dag. Jeg skal jo hjem i morgen. Ja, hvordan har vi med det? Ja, det har jeg sgu ikke skide godt med. Jeg synes, hvis man lige kigger sig omkring, så er det bare så dejligt at være her. Og det er sgu lidt ærgerligt at skulle herfra, og så det hele kører videre. Sådan er det. Jeg tror, det bliver lidt mærkeligt, fordi vi altid er så mange, og der er ligesom en god gruppedynamik, synes jeg. Og der er 16, der tager væk her fra Budapest, og det er sådan en rimelig stor del, ikke? Men jeg synes ikke engang, der er et super godt grundlag for, at vi kan arbejde videre og lave de ting, der allerede er i gang, og dyrke dem. Men selvfølgelig altså bliver det måske lidt hårdere arbejde også, altså for os, der er tilbage, ikke? Fordi vi mangler 16 mennesker, det er jo klart. It's been amazing. It's been fantastic. I enjoyed every minute. It's been... Er det tyk nok? Er det tyk?